Velkommen til møbelpolstreren Pauli Hansen. Jeg vil forsøge at gennemgå nogle af de processer, som en stol går igennem, efter kunden har accepteret det tilbud. Når stolen kommer op, så gennemgår vi stolen sammen med kunden, og det første man lige kan se, det er, at knapperne i ryggen de falder ud, eller de er i hvert fald faldet af. Og med et hurtigt kig på, hvad det er for en snor, så er det her en ganske almindelig hampesnor, som man har brugt, hvilket ikke er en knapsnor, så det er klart, at de falder af. Oven i det, så har kunden været utilfreds over det tidligere resultat, eller tidligere polstring. Ting, at de simpelthen ikke sidder særlig pænt. I det hele taget har det rynket og set pludret ud. Med et lille indgreb her kan man konstatere, at alt det eksisterende polstring sidder under det gamle. Så det har været en hurtig omgang, den har fået. Det er noget fjusk, det skal pilles af det hele. Så det der skal ske nu, det er, at vi piller alt stof af, inklusiv det stof, der sad fra starten. Så begynder vi at få skrællet det meste af det første lag stof af. Og tingene taler jo for sig selv. Når det eksisterende stof det sidder på sædet, så er der jo slet ikke nogen tvivl om, at der har jo aldrig været nogen, der har været inde og ret på sædet. Så det er den helt store tur, men ingen tvivl om, at det har været en tjuske omgang, den har fået. Kunden synes, at sædet føles ret ujævnt, og det er jo klart, at hvis de eksisterende huller, eller de gamle huller, stadigvæk er under den nye polstring, så føles det som nogle ujævnheder. Så det er klart, at er det ikke lavet ordentligt, så bliver det automatisk noget, som kommer til at føles som ujævnt. Så har vi fået rullet lidt op til fjederne. Vi har fået løftet hele faconen op. Og ganske rigtigt, det ser ikke helt super godt ud. Meget tydeligt at se, at snørene i siden de er knækket. Så det hele det kan stå og rusche frem og tilbage. Så det skal laves igen. Der binder man simpelthen nogle flere snøre oven på de eksisterende og får den samme stabilitet tilbage, som det havde førhen. Men tidens temp gør, at ting knækker. Og så bliver det løst det hele. Så fik vi snøret lidt på sædet. Alle fjederne de har fået en ekstra tur, så gitterværket til at bære selve faconen er intakt. Det er blevet væsentligt mere fast, både frem og tilbage, så nu kan det arbejde op og ned, som det skal, når man sætter sammen. Så snøren er i orden, så nu kan vi begynde at lukke sædet sammen. Så kom faconen tilbage på fjederne, og der er kommet nyt lærred på. Det er blevet syet fast igen. Forkanten er blevet afsyet med skruafsyning og en ligeafsyning, så det hele er blevet stabilt og hårdt igen. Så nu kan det videre forløb på sædet foregå. Så begynder sædet efterhånden at være færdigt. Det er blevet pikeret en ekstra gang med noget blå, og til sidst har den fået et lag stavt. Det er et tyndt lærred, som holder det hele på plads, inden man kan påbegynde den egentlige polstring. Så jævnt, ensartet, fint, som det skal være. Uden nogen buler, uden nogen hakker, uden nogen som helst ting. Det er helt klar til at få stof på. Så det er, som det skal være. Så røg det sidste lag stof af, og vi er helt i bund. Nu kan det egentlige polsterarbejde efterhånden begynde. Så blev sædet færdigt, og forbunden blev delt i to med en fin kæder, som den er født med. Sådan som den var lavet sidst, var det blevet sjusket lidt med, at man bare havde lavet i et stykke, men originalt er den lavet som delt bund, eller forbund. Armene er blevet lavet, ryggen er blevet monteret, knappen er blevet sat i, og
Så skal siderne sættes på, og ryggen skal gøres færdig. Så det begynder at hjælpe på det.